Hej så. I denne her korte video kunne jeg rigtig godt tænke mig at snakke en lille smule omkring stabilitet og udvikling af kraft i golfsvinget. Det er nemlig sådan, så kroppen groft set er bygget af to forskellige muskelsystemer. Det ene system er det, der skal bevæge kroppen, og det andet system er det, som skal stabilisere kroppen. Kroppen er bygget sådan, så at det altid er den stabiliserende del, som begrænser, hvor meget du kan få lov til at udnytte den bevægende del. Tænk på det som det her eksempel, at hvis din bevægende del egentlig er stærk nok til at kunne løfte 100 kg, men din stabiliserende del ikke er klar til at løfte mere end 70 kg, så vil du aldrig nogensinde kunne få lov til at løfte mere end 70 kg. Og hvis du gør det, så vil der være stor risiko for, at du får en skade. Så det stabiliserende system sætter begrænsning for dit bevægende system. I forhold til golfsvinget, så er det stabiliserende system, der sætter begrænsning for, hvor meget kraft du kan få for køllen, og dermed også, hvor langt du kan slå. Og i den grad også, hvor præcis du slår. Et andet vigtigt område er, at kroppen bevæger sig i 3 forskellige planer, og man skal selvfølgelig være stabil i alle 3 forskellige planer for at være stabil til golfsvinget. Når du står i dit setup, så arbejder man i det, der hedder sagittalplan, som er den ene del af golfsvinget, eller de 3 bevægeplaner, man kan bevæge sig i. Anden del er transversalplanet, som er rotationer. Det virker meget logisk, man roterer, når man svinger golfkøllen. Den sidste del, som er frontalplanet, som er sidebøjninger, er en lille smule mere ulogisk. Men årsagen er, at når du laver en rotation, så er rotationen altid koblet med en sidebøjning, enten til den ene eller den anden side. Står du med et lændesvaj, så vil en rotation til højre være koblet med en sidebøjning til venstre. Står du derimod med en meget flad lænd, så vil en rotation til højre være koblet med en sidebøjning til højre. Det er derfor ekstremt vigtigt, at man træner stabilitet i alle 3 plan. Der er rigtig mange mennesker, som kun fokuserer på sagittalplanet, som er det her plan. Men for at du kan få lov til at udnytte den fulde kraft i dit golfsving, få den ekstra længde og få den bedre præcision, så er du nødt til at træne stabilitet i alle 3 plan. Både sagittalplan, frontalplan og transversalplan. Det var alt for nu. Jeg håber, du har fået noget af den her video.